er bare det, vi laver. Hvad står du og laver så, Emil? Så jeg kan få penge. Mm. Og jeg har lige købt en Nintendo Switch, og jeg har ikke så mange kroner tilbage. Derfor har jeg haft hjælp med sådan noget. Jeg kan lave penge. Og der kan du se, hvor mange jeg har lavet. Er det sjovt? Ja. Det er det. Og Det var I. bare skal du godt tage det der med. Du er da ikke, der hvor hun er med. Nej. Kan du fortælle, hvad du kommer i poserne? Der kommer 3 af dem her skruer i, og så en prop, og sådan en, som det ligger her. Og så tager jeg også sådan nogle her i. Kan du huske, hvad de hedder? Afbruks. Afpluks. Afpluks. Og der kom 4 i. Hør, hvad er der? Er det det, der skal i så? Ja, sådan her skal den se ud.